Indtil for ganske nylig havde vi alvorlige problemer med vores forretningsproces. Hver gang noget hastede, var alt totalt kaos. Sørens, også shippingafdelingen har omrutet hele forsendelsen til Shanghai. Til Shanghai! Problemet var småting, som sneg sig ind på os og tog os på sengen. Og når vi endelig opdagede dem, var det allerede for sent. Folk styrtede rundt og forsøgte at få fat på nogen, som kunne ordne sagen, men det forsinkede os bare yderligere. Det var derfor, vi valgte Communications Enabled Business Processes fra Avaya. Hvis der opstår problemer nu, tager kommunikationssystemet dem i opløbet og får alle de rette folk sat i sving uden nogen dilidar. Howdy. Hej Dirk. Bestilling nummer 5-7B er blevet routet til Shanghai ved en fejl. Vil du stilles om til shippingafdelingen? Ja tak, det kunne da være rart. Så det gælder bare om at have en vagtpost, som kan få øje på problemerne i horisonten og indhente dem, inden det er for sent. Op på hesten. Med Avaya CBP har vi fået nogle smarte funktioner brændemærket i siden på vores forretningsproces. Det korte og det lange, ja, de passer perfekt.